prøv det andet ben. Nej. Andet ben. Sådan her. Sådan der. Sådan her. Sådan her. Og mig numse. Ja, om på numsen. Nej, den anden vej. Se, jeg skal vende. Sådan der. Sådan der. Kan du ikke komme ind i den? Nej, det er ikke natbukser. Det er en nattrøje. Op over hovedet. Det var forkert. Skal jeg hjælpe med armet? Nej. Her. Ja, nu driller den. Hov. Det var mig selv. Har du selv taget nattøj på? Det var mig selv. Du er bare for sej. Giv mig 5. Giv mig 5. Det må slå dig. Nu sidst, mor. Ja, jeg har slået mig. Må jeg få 5? Det var godt.